blanding af, at man kører 2 og 3 æg. Projektleder Helle Gammelgaard og projektkonsulent Morten Nørgaard vender taktikken for uddannelse til grønne job. Tænker du ikke det? Jo, det passer rigtig fint. Uddannelse til grønne job er et 3-årigt EU-projekt, der skal sikre en veluddannet arbejdsstyrke til den grønne omstilling. Kan der være andre ting, som har betydning for de unges udvikling? Ja. Vi skal hjælpe nogle sårbare unge til at få en ungdomsuddannelse, en erhvervsuddannelse og så kunne bidrage til den grønne omstilling. Projektet støtter 180 sårbare unge i et sammenhængende forløb fra visitering på FGU til fastholdelse på EUD. Altså mit hjerte banker jo for sårbare unge, så jeg håber jo helt præcist, at de 180 unge, som vi har med i projektet, at de simpelthen får et bedre liv. At de får en uddannelse, og at de får en højere trivsel. Og at de kommer til at arbejde, altså have et liv, hvor de skaber værdi for sig selv og så også samfundet. Det særlige ved projektet er, at de unge tilknyttes en fast kontaktperson, at indsatserne tilrettelægges ud fra den enkelte unges behov og interesser, og at der fokuseres på hele den unges liv, også i fritiden. De unge får tilknyttet en fast kontaktperson, som de får en tæt relation til, og som kan støtte den unge lige præcis ud fra det, den unge har behov for. De brugbare erfaringer og metoder fra uddannelse til grønne job bliver nøje registreret undervejs, så de med tiden kan flytte endnu flere unge mod en grøn arbejdsstyrke. Jeg håber meget på, at dels at vi kan hjælpe de unge, men jo også at kunne opbygge nogle erfaringer, som vi har mulighed for og både at forankre lokalt hos vores 2 FGU-institutioner, men jo også projekter spredt ud til andre uddannelsesinstitutioner og praktikere, så endnu flere unge kan få glæde af de metoder, der udvikles i løbet af det her 3-årige projekt. Projekter i midt, det er Helle. Hej. Projekter i midt med kontor her i hjertet af Aarhus er operatør på uddannelse til grønne job, og forventningerne til projektet er tårnhøje. Vi er ude i noget spændende udvikling. Det er nogle meget engagerede folk, som vi samarbejder med, og jeg tror simpelthen på, at vi kommer til at gøre en kæmpe forskel.